der kommer ham taber. Ja, han er en bøsse, man. Blikker ham, tænker man jo. Overdrevet. Drenge! Hvad er det, man? I må ikke gøre noget! Hvad er der? Fyr ikke. Kom nu! Ja, du er mobbet. Ja. Vil du godt have chancen for at gøre gengæld? Ja. Så skal du prøve noget. Herkuladedrik! Værsgo! Det vil jeg prøve. Ja, jeg kan allerede mærke det, vi gør det. Du kan fandme lære ikke at fuck med de forkerte. Møgsvin. Du kan ikke tegne til mig, ikke? Herkuladedrik! Det redder fandme mit liv.